Hvem har målet så her? Der stinker helt ud. Er det dig, der tager mig? Ja, okay. Undskyld afbrydelsen. Niklas Bender skulle i dag have været til bryllup i det svenske kongehus, men kunne desværre ikke komme. Danskerne Europa den. Hvor spillet for helvede fremad, mand! Den gennemsnitlige levealder i Cameroun er ifølge en opgørelse fra 2005 lige cirka 45,8 år. Det er ikke så godt for målmanden, der sparker det ud, for han bliver 37. Så her til senere på året. Så det er nok ved at være sidste VM-slutrunde. Der er Simon Kjær, han er kommet til skade. Ja, de slår hovederne sammen. Det gør de. Hvor du for helvede, tag dig den bold fra ham. Grønkær. Hvad fanden er det? Jon Dahl. Ja, byt trøje efter kampen, kammerat. Utroligt, man skal rende og hive. Jamen, jeg fatter da ikke. Lad dig være med at rende og hive ham i trøjen. Det er en fodboldkamp, det her. Det kunne forstå, hvis det var hjemme i. Gik ryddet op hjemme i soveværelset. Så havde jeg måske kunne forstå, at man gik og flået tøjet af den, der gik sammen med. Så, nej. Det er godt, Thomas Sørensen. Så kommer, er det Romdal? Nej, det er det ikke. Grønkær, nej, det er Romdal. Skud for helvede! Ja! Der var den! Dennis Romdal, 2-1. Og jeg vil... Fantastisk af Morten Olsen. Du har udtaget de rigtige spillere, det var også det, jeg sagde. Det er da fint, de alligevel vil være med at fejre din fødselsdag, samtidig med, at de spiller fodbold. Jeg undskylder, at jeg tidligere har brokket. Det er dansk flag der. Så er en enkelt ind med et horn. Nu, hold kæft, hvor han brokker sig, ham 15'eren der. Jeg kan et eller andet sted i et land med 22.000 registrerede fodboldspillere, så må de kraftedeme kunne finde en, der er bedre end ham. Han brokker sig og skælder ud og gør ved. Jeg har et jobtilbud til ham, og det er skydeskive inde på Nørrebro i den verserende konflikt. Vi mangler nogen, de kan skyde efter, så der ikke er folk her fra landet, der sker noget med. Han har tatoveringer langt op ad halsen af ham der. Han kommer ikke ind på Crazy Daisy, hvis det bliver opdaget. Og Daniel Nielsen, jeg tror, han har fået en på hovedet. Det har faktisk været meget en fair spillet kamp. Så kommer det, der kommer... Ej, hvad helvede! Jon Dahl, for fanden da! Det kunne... Ja, så står han der. Ja, man kan ikke... Han gør jo bare sit arbejde. Det skal man også huske på. Så bliver man... De vælter rundt. Tag dog for fanden i helvede at spille bold i stedet for. Det kan I kraftedeme med dernede på... Ja, i Cameroun. Det er jo ikke en ø. Så er du... Det er sgu da bedst. Jeg tror... kanonredning af Thomas Sørensen. Hold kæft, det var godt taget. Han kommer helt ned og... Det må jeg nok sige, at det var så jo ikke i to, men en af de andre. Kanonredning af Thomas Sørensen. Tilbage til Thomas Sørensen. Ja, men Thomas Sørensen sparker op i banen til Bentner. Nu må du kraftedeme tage dig sammen. Jeg vil lukke ned for nu af og sige tak til dem, der har holdt ud og høre på mig hele kampen. Det